Hvis vi kigger på rationaliseringsinvesteringer, så er det typisk, hvor at en virksomhed sparer på deres omkostninger, eller deres omkostningsforbrug. Og hvis vi ser på det her eksempel her, hvor at en virksomhed skal indføre nogle administrative systemer og et anlæg, EDB-anlæg, så er det faktisk sådan, at de sparer 2 medarbejdere. Hvis det er formålet eller konsekvensen af investering, så er det en rationaliseringsinvestering. Og lad os se på det. Hvis man sparer 2 medarbejdere, og hver medarbejder får 280.000 i løn, jamen så er den sparede lønomkostning 560.000. Det er dog sådan, at hvert år skal der være nogle udgifter til vedligeholdelse af driften, og det er 340.000. Det vil sige, at hvert år er der en nettobesparelse på 220.000, og det er det, vi kalder investeringsindtjening. Så vi har de 220.000 her. Det er simpelthen bare hentet herfra. Det anlægget koster. Jamen det er først og fremmest selve kostprisen. Så er der nogle IT-systemer, der skal indkøbes, og så er der noget oplæring af personalet. Det er alle sammen investeringer, der skal foretages fremadrettet, og altså ikke noget, der er foretaget i fortiden, så alle tre beløb skal med i investeringssummen, så vi får en investeringssum på 750.000. Vi kan også se her, at vi forventer ikke, at anlægget er noget værd efter endt levetid, så skrabværdien er 0. Vi forventer en levetid på 5 år og en kalkulationsrente på 13%, altså den minimums acceptable rente, som investeringen skal kaste af sig, er 13%. Hvis nu vi lige kigger på det her, det der giver indbetalinger, det er de besparelser, der har været at tale om, udbetaling af investeringssummen plus udgifter til driften. Og jeg har investering her. Husk, der skal minus foran. Der er ikke noget skrabværdi her i år 5. Indbetalingerne kommer herfra. Og så har vi en nettobetalingsstrøm. Og umiddelbart ser det jo pænt ud med et overskudslikvider på 350.000. Men problemet er jo det, at vi kan ikke sammenligne de her kroner og ørebeløb, der er i år 4, 3, 4, 5 stykker, med dem, som vi har i tæt på år 0. Vores investeringsforløb, det er, at vi har udgiften her, og så har vi faktisk ens besparelser over 5 år. For at kunne foretage en vurdering af, om investeringen er lønsom, så er vi nødt til at have tilbage diskuteret de her årlige beløb til år 0, så vi laver dem om til nutidsværdier, så vi kan sammenligne investeringen i nutidsværdi, og så se, om der er en positiv eller negativ kapitalværdi. Det gør vi herovre på det næste ark. Og herovre kan vi så se, at vi har tilføjet 2 kolonner her, tilbagediskonteringsfaktoren og nutidsværdien. Tilbagediskonteringsfaktoren er den, som sikrer, at de kroner, vi har her i nettostrøm, kan sammenlignes med de øvrige kroner og ørebeløb, der findes i nettobetalingsstrømmen. Vi laver vores tilbagediskonteringsfaktor ved at sige lige med 1 plus kalkulationsretten, som vi tager herfra, og så husker vi at sætte procenttegn bagved og tryk F4, så vi låser selvreferencen, sætter dollartegn for en bogstav og rækkenummer, parentes slut, og så ophæver det i minus det år, der skal tilbage diskuteres, altså i minus år 0 her. Og den formel her, fordi vi har lavet til en absolut reference, så kan vi bare kopiere den nedad. Lige kig her, og det går rigtigt. Vi ser 1 plus 13%.
opløftet i minus 5 for 5 år. Det ser rigtigt ud. Når vi har tilbagediskonteringsfaktoren på plads, så skal vi huske at sige, at nettobetalingsstrømstallet skal ganges med tilbagediskonteringsfaktoren for at få nutidsværdien. Og det gør vi så hele vejen nedad. Vi kan lige tjekke det sidste her. 220.000 gange 0,542760, og det giver så et nutidsværdi på 119.407 kr. Og det betyder så, at vi har en række nutidsværdier her, i og med at de alle sammen er lavet om til over 0 kroner, så kan vi sammenligne dem, og det vil så sige, at der er flere indbetalinger, end der er udbetalinger i den her investering. Det vil sige, at kapitalværdien er positiv. Og dermed er investeringen lønsom. Vi kan også, rettere sagt, den konklusion skal simpelthen skrives nedenunder investeringskalkylen. Ved den anvendte kalkulationsrente er investeringen lønsom, i det kapitalværdien er positiv med kroner 23.791. Det vi har gjort med den her investeringskalkyle, det er, at vi har gjort de beløb, der er i investeringen sammenlignelige, i og med, at alle beløbene nu er i og 0 kroner til investeringssummen her, og så de årlige besparelser er lavet om til over 0 kroner.